Hej og velkommen til Funnyworld. Det er en slåsøjsmaskine træbogle. Jeg giver lige en kort instruktion over, hvordan man gør og hvordan man håndterer den. Så er der lige nogle regler, man skal, når man transporterer den, at man aldrig må tage boglen. Man tager her, strømmen af. Man tager her, vi har lavet nogle blandingsdunke, hvor vi hælder saft i, og I hælder vand til. Og det passer til en bogle i hver, en dunk til hver bogle, og man løfter den af og sætter på igen. Nede i boglen, når I modtager den, der ligger en drypbak. Drypbakken tager I op, inden I hælder noget på, samler her, og sætter her ind under, og sætter sugerøret i. Fordi når den står og laver is, kan det stå her og smelte lidt, og det drypper ned i og lær, og ikke ned på jeres gulv. Husk at tømme den, når I er færdige. Når I henter slåsøjsmaskinen hos os, er det vigtigt, at I ikke tager fat i den her. Fordi hvis man kommer til at løfte op i boglen, kan den hoppe ud af pakningen herinde. Og hvis I så skubber den sammen igen, så vil det vælte ud. Så det er meget vigtigt, at den pakning, hvis det sker, sæt den 100% lige, sæt den ind, løft lidt op herinde, og så tryk på plads igen. Så er den tæt. Det kan også ske, at den står og drypper lidt her i håndtaget. Så tager man lige og hiver den 3-4-5 gange. De er smurt op, men der kan sidde et lille sukkerkrystal, som gør, at den står og drypper lidt. Så skulle den hele være køreklar, så kan vi gå herover. Herover, der tænder vi alt op, så der er et lyn på, eller et. Og på alle ikonerne skal den ned på frost. Hvis man skal lave slåsejs, hvis man skal lave koldt saftevand, så er det op modsat. Og så skal den trykkes på et alle sammen. God fornøjelse.